And everything is all right. Okay, fint, jeg holder op med at snakke engelsk. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten, hvor vi i dag skal teste FDF-buffen. Nå nej, FDF-helse-dissen. Multifunktionel helse-disse. Og det vi skal teste ved den her FDF-buff i dag, det er alle de her ting på bagsiden, sådan, hvordan man kan have buffen på. Vi har taget det multifunktionelle halsedisse ud. Og den ser sådan her ud, når man pakker den ud. And the crowd goes wild, yeah! Den første mulighed er som et headband. Jeg tror, det er sådan et hårbånd. Så det prøver vi. Der skal man bare gøre sådan her. Sådan her. Og nu har jeg jo utrolig langt hår, så det er bare den perfekte test for mig, det her. Wow, jeg ser godt ud. Det virker godt. Den sidder behageligt. Så skal vi prøve nummer to. Det er hairband. Hårbånd, så jeg ikke har hårbånd før. Så er det andet et hovedbånd. Det her er et hårbånd. Så skal man gøre sådan her. Så kan man bare se de højeste tændinger i hele verden, de sidder på mit hoved her. Jeg tror, det er sådan her, det skal virke. Den føler, den smutter lidt fra mig. Kan I se? Wow, hvor flot det ser ud, at den holder på mit hår heroppe. Jeg får ikke noget hår i øjnene i hvert fald, så det må virke. Og skal vi prøve den tredje, der er en neckerchief. Ligesom man helt almindelig kender den ned omkring halsen for at holde varmen. Så det prøver vi. Wow, jeg kigger lige over i mit spejl herover. Det ser da meget godt ud. Jeg kan mærke, at den varmer dejlig og behageligt rundt om halsen. Den er godkendt. Så skal vi til face mask. Ikke corona face mask, men det multifunktionelle halsedisse face mask. Det er jo, som man også kender den, sådan her op over ørerne. Næsten halv over ørerne om i nakken. Sådan virker den jo også meget fint. Nu er det jo ikke, fordi det er sådan sindssygt koldt herinde, men jeg kunne forestille mig, at det virker rigtig godt. Og jeg føler ikke, at den falder ned. Heller ikke, selvom den falder lidt ned her bagved, så kan man stadig holde den op over næsen her. Og der er masser af halsedisse hernede. Så skal vi prøve balaklava. Balaklava. Hvis I synes, jeg udtaler det forkert, så skriv i kommentaren, hvordan man udtaler det. Det ved jeg ikke. Nå, hvordan pokker man det? Der skal være en hernede. Og hvordan gør man det? Trækker man så det hernede op foran, eller hvad? Is this the right way to do it? Jeg tror det ikke. Sådan her, tror jeg. Det virker mere rigtigt. Balaklavaen. Lidt besværligt, men jeg føler, at man får sådan rigtig opløftet kinder af den her. Den kom ned omkring halsen, og så kom den rundt om ansigtet, og så det her til overs noget, det kom her, og jeg aner ikke, om det her det er rigtigt eller forkert. Hørt. Fedt, mand. Så skal vi til hutten. Hætte? Det må bare være sådan her, så. Tada! Simple as that. Der skal vi til en Saharian. Den ser sådan her ud. Og så putter man alt det her indenunder. Det må være sådan her. Ser det godt ud? Ah, det er smart. Hvis man lige føler, at man bliver lidt for solbrændt i nakken en dag, så kan man jo passende gøre sådan her. Det synes jeg godt, det har jeg aldrig prøvet før. Men det virker da meget smart. Gør det ikke det? FDF lige i panden, du. Så skal vi til Pirate. Arr. Det må så være, vi lader den bare sidde sådan der på hovedet, som den var før. Kan vi binde knude her på. Sådan, nu er vi i pirat-mode. Se lige der på min nakke. Kapow! Piratknollen. Den var god. Nu skal vi til den, jeg nok bruger næst oftest, når jeg ikke bare har den rundt om halsen. Det er den, der hedder cap. Som må være et almindeligt hue. Og så skal man lige tænke sig om her. Crazy hår. Fordi så skal man lige have den vendt på vrangen først. Og jeg plejer at gøre sådan her. Det er sikkert den smartere måde at gøre det på. Men så skal man bare lige dreje. 1, 2, 3 gange. Og så havde man en helt almindelig og normal hue. Så er der lige sådan en lille knold her. Hvis man ikke får den drejet nok rundt, så er der sådan en hård knold her. Men hvis nu havde jeg lige drejet den godt nok rundt, så er der lukket til. Tada! Den er god. Den er behagelig.
Så skal vi til hatlineren, og der kan vi passende finde... De her to kasketter. Bang! Og hvis I ikke har set videoen, hvor jeg tester FDF-kasketten, så se lige den, for det er mega sjovt, og jeg bliver nærmest fuldstændig solbrændt i ansigtet. Men hatliner... Hvad fanden er det? Er det bare fortsat sådan her, eller er det... Men det er da mærkeligt, hvis man bare har den sådan her, er det ikke det? Ej, det duer ikke, så er der bare... Hallo, helt åben i nakken her. Nu går vi bare lige sådan her. Nu bliver det... Det holdt fast, det her, så jeg godt ad, Martin. Sådan der. Så er jeg linet under hatten. Nu sidder den der under ja-nej-hatten. Den sidder herinde. Helt vejen rundt. Vi prøver det under FDF-kasketten. Det kan være, de er... Der sidder den meget godt. Nu sidder den herinde. Som en hat-liner. Det er meget fint. Hvis det er for koldt til bare kun at have kasket på, så kan man tage en multifunktionel hat, som sidst. Så skal vi til det, vi alle sammen døjer med, når vi er på lejr eller på tur, vi sover udenfor, og vi godt kunne tænke os at sove lidt længe. Nu skal vi teste det, der hedder sleeperen. Den primitive natbrille. Der bliver mørkt. Jeg kan godt lidt se lyset fra de larme. Jeg kan lige prøve, jeg tænder lige sådan en sol her. Så. Nej, det er godt. Der trænger ikke noget sollys igennem. Føler jeg ikke. Nej, det gør der ikke. Den er god. Sleeperen er godkendt. Der er sikkert bare fuldstændig helt hvidt her, og så er der sådan meget, meget lyseblåt her. Det kommer til at se rigtig godt ud. Så. Og så skal vi til den aller sidste ud af de 15 forskellige muligheder, der er wristband. Det kunne være sådan her. Sådan her. Det er meget stort wristband. Det er meget ret, så kan man lige... Det minder mig faktisk om, at jeg har testet FDF-svedbåndet i en anden video. Jeg ved ikke, om jeg kan finde den her eller der. Som svedbånd, der er det faktisk meget rart. Jeg har ikke lige noget vand, så jeg kan teste det. Jeg tænker, det virker cirka lige så godt som det andet, måske bedre. Det var det for FDF multifunktionel halsedisse, hvis vi lige skal tage den på. Fordi at så kan vi lige tage ja-hatten på omkring den her halsedisse. Den er smart. Den er god. Den er varm. Den lukker lyset ud, når man skal sove. Den er god på håndledet. Den er god på halsen. Den er god på hovedet. Den er okay under kasketten. Så det er bare spidsen klasse, ikke? Hvis vi lige skal tage nej-hatten på, så er den jo lavet i polyester, som i virkeligheden er plastik. Selvom der står, at det er fremstillet af genbrugsplast, så er det stadig plast. Den er god. Den er lidt tynd og... Nu er kanten så rullet lidt mere sammen, men det er ikke, der er ikke sådan en syet kant på. Det kunne være rigtig lækkert, hvis den var lavet af uld eller eller andet, fordi så kan man også holde varmen i den, når den bliver våd. Men ellers så synes jeg faktisk, at det er en ganske god halsedisse med mange forskellige muligheder for at have den på. Det var det for den her video, hvor vi testede FDF multifunktionelle halsedisse. Husk at se de andre videoer, hvor jeg tester FDF merchandise, så du kan finde ud af, om det er noget, du skal have. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Hej hej!